don't they feel? Dine øjne er grønne, det så jeg pludselig. For du kiggede et kort sekund, da du gik forbi. Ja, ja, da du gik forbi, men der er ikke noget med at gå forbi restaurant Bajhuset ude i det dejlige Dragør. Den anden og den tredje i 6. Der kommer Lune Carlsen og Søren Sepper. Tjek ind. Anden og tredje i 6. Restaurant Bajhuset. Vi ses. Wow, wow, wow. Skide godt, Frank.